Halløj alle sammen. Jeg tænker, jeg er lidt gavmild i dag, så derfor laver vi simpelthen giveaway på et fire rank inde på Firecraft. Det foregår simpelthen kun på den her video her. Det eneste man skal gøre, det er 1 at like den her video her. Skynd dig ned og gør det i hvert fald. Og 2, skriv ned i kommentarfeltet dit Minecraft navn og at du deltager. Så er du simpelthen med i lodtrækning om et fire rank. Vinderen bliver fundet inden for 24 timer. Og lad os så komme i gang med den her video. Hvad så som, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi inde på Prank Wars serveren sæson 2. I kan se her, vi står i min base, det er mega nice. Hvad hedder det, der er gået rigtig lang tid, og ret sikkert. Nå nej, jeg har ikke været AFK. Prøv lige at se med de her korn her. Jeg har stået sådan lidt AFK, men ikke så meget igen. Altså den her, den er på 65 her. Hvad hedder det, de skal ligge her i 10-12 timer i hvert fald. Så vi lader dem lige hurtigt ligge, og så må vi se om vi kan komme videre med ME-systemet. Lige snart at vi måske er færdige med den her video her eller sådan noget. Der går nok lige en time eller sådan noget. Så jeg håber selvfølgelig at de er færdige, når vi er færdige med den her video her. Hvad har det, inden vi lige starter med den her video, inden vi lige læser hvad der står på det skilt der bag mig, så kommer der en subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig selv at blive dagens subscriber, så det eneste man skal gøre for at poppe op og blive dagens subscriber, ligesom den der søde person som lige stod på skærmen, det er altså bare lige skynd dig at abonnere. Så skynd dig at gøre det, hvis du er ny. Det kan være super fedt. Hvis I ikke så i starten af den her video her, så lavede jeg altså også en lille giveaway på, eller ikke en lille giveaway, en kæmpe giveaway på et fire rank inde på Firecraft. Det er faldt til jer, som ikke har joined Firecraft endnu, så er der IP på skærmen. Det kunne være super fedt at se derinde, så hop lige ind på Firecraft, det vil være mega nice. Vi giver simpelthen et fire rank ud til en tilfældig, som der har liket videoen og kommenteret sit Minecraft brugernavn, fordi jeg skal ligesom have ens Minecraft brugernavn for ligesom at kunne give et fire rank. Så ja, skriv da jeres Minecraft brugernavn ned i kommentarfeltet, og så smid et like på den her video, så er I altså med i konkurrencen om et gratis fire rank. Det er altså rimelig sindssygt. Det er altså det er et fire rank. Det er ret vildt. Hvad hedder det? Hvad står på det her skilt her? Det er Hydron Judex, den berygtede morder. Er kom keen. Nå, det er fast, der har gættet hvem morderen er. Det er simpelthen feststaben. Hvad hedder det? Vi gav jo feststaben en udfordring, eller ikke en udfordring, men det var sådan, vi gav ham en hemmelig mission med at han simpelthen skulle finde en berygtet morder inde på serveren, og han har altså fundet morderen nu. Det var som sagt kom keen. Til jer som I kan se videoen, så ligger den altså på kanalen. Det er 2 afsnit siden eller sådan noget. Det er nat, kan jeg se. Der er ikke nogen der har pranket mig, vel? Nu har vi jo været væk lidt. Jeg har været på Sjælland og alt muligt. Jeg har fejret fødselsdag og jeg ved ikke hvad. Så nu er vi simpelthen tilbage her på Prank Wars serveren. Og det er nat, og der er ikke nogen, der har pranket mig. Nå ja, jeg nåede også at rydde op med alle de der træer der, inden jeg tog afsted til Sjælland og fejrede fødselsdag. Jeg kan lige hurtigt ned og sove, og I kunne også se, at den mand i el, han er online der. Prøv at se, mit svær, det bliver ved med at skrive til mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Det har jeg ikke lige nogen idé om, men det er selvfølgelig helt fair. Det vi skal nu, det er, at vi simpelthen skal over til festdamen lige hurtigt og give ham hans 10 diamanter, fordi han fandt ud af, hvem morderen var. I kan se her, jeg har fældet alle træerne. Alle trækronerne er væk, og jeg er det eneste, der er tilbage, det er alle de her huller i jorden, fordi at de træer, altså som spejplantet, de giver jo sådan kæmpe rødder. Jeg kan se, der ligger stadigvæk noget herovre. Det kan vi lige tage, selvom vi ikke rigtig har brug for det. Jeg smider det bare lige hurtigt. Nej, ved I hvad, jeg gider ikke samle det op, fordi vi har så sindssygt meget træ i forvejen. Det har jeg ikke rigtig behov for. Til gengæld, så noget vi har behov for, det er noget mere mad. Og der har vi jo heldigvis nogle køer her. Jeg tænker lige, vi smutter ned og tager noget mere weed hernede. Og så lige fodre dem. Har jeg noget? Ja, jeg har masser her. Bum. Sådan der. Så kan vi nemlig lige hurtigt fodre dem, tænker jeg. Fordi så kan vi få nogle flere køer, og så kan vi ja, få noget mere mad. Så det er super smart. Lad os lige fodre alle de her køer her. De får lige lov til at få noget mad her. Sådan her. Og mangler lige en halm. Gør der ikke lige det? Sådan der. Godt nok. Det var 16. Perfekt. Det vil altså sige, at der meget gerne skulle være 8 små køer. Så det vil altså også sige, at vi kan nakke alle de store her. Og så kan vi få en masse mad her. Lad os lige nakke nogle af de store i hvert fald bare. Jeg behøver ikke lige at nakke dem alle. Vi skal bare lige have noget mad til at overleve på, tænker jeg. Det er altid godt. Sådan der, det må være rigeligt. Ja, 20 mad, det er rigeligt. Det smider vi lige hurtigt ind i min ovn. Den går jo meget hurtigere nu, min ovn, fordi vi har fået dem her i forrige episode, tror jeg vi gjorde. Eller var det i forrige episode? Det ved jeg ikke helt om det var. Men altså, vi bruger heller ikke kul mere, så det er også lækkert. Det synes jeg virkelig er nice. Ja, vi skal også lige hurtigt have en kist. Vi skal have en kist og et skilt til festdagen. Så vi skal lige hurtigt over til hans base. Hvor er det? Nå ja, det skal herind. Sådan der. Og jeg kan altså også lige reparere den der. Kan jeg ikke det? Har jeg ikke noget? Jo, vi har en obsidian der. Sådan her. Okay. Der var også sindssygt mange af jer, der skrev mega mange kommentarer med alle mulige måder, jeg kunne lave bedre våben på og sådan noget. Der var mange, der sagde redstone. Og var det emerald? Buff der skulle på for at den ja var bedre, altså den gik hurtigere. Obsidian det giver vist diamond det giver durability, tror jeg. Eller var det obsidian der giver
Nej, det må være Diamond, tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Der var sindssygt mange af jer, der skrev det. Og man kunne også læse det. Der var, hvad hedder det, nogen, der skrev alle mulige hjemmesider, hvor man kan læse om det. Så ja, det må jeg selvfølgelig lige undersøge. Det har jeg altså ikke lige fået gjort til den her video her. Men det skal jeg nok få gjort, sådan så at vi kan få de bedste tools på serveren. Det skal vi altså simpelthen. Jeg har også fået lavet, jeg ved ikke, om jeg har vist jer det. Men vi har, jo, det har jeg vist jer. Vi har jo den der Diamond Drill der. Vi har nogle forskellige, alle mulige fancy ting. Vi har sådan en Cobalt Hammer og en pickerang hedder den her. Det er sådan en, hvor man kan mine med en boomerang. Det er lidt sjovt. Men vi har alle mulige sjove ting i hvert fald. Og, og vi bliver bare ved med at lave nye ting, tænker jeg. Hvad var det, jeg skulle have? Jeg bliver ved med at... vi skal have den der, og vi skal have et skilt. Har vi et skilt her? Vi har et skilt der. Boom. Vi tager bare lige nogle stykker. Ikke fordi jeg tror, vi skal bruge så meget. Hey, hov. Den skal lige lægges ind igen. Sådan der. Nu kravler vi op, og vi tager vores mad, og så smutter vi simpelthen over til festaben. Wow, hvad i alverden er det her? Personal World Spike. Vent, er det det der... vent, en World Spike. Det er den der loader, er det ikke? World Spike. Den skal vi næsten have. Redstone World Disabled. Okay. Hvad er forskellen på de her to? Personal... Vi skal 100% have sådan en her. Fordi med sådan en... Jeg er ret sikker på, at den loader hele hans base. Hvad i alverden? Wither Ash. Okay, nå, jeg er altså ret sikker på, at den loader hans base, sådan så at, ja, han har sikkert alt muligt, der skal loades, det ved jeg ikke, om han har, men ja, han er i hvert fald i gang med alt muligt fancy, men vi skal da 100% have sådan en der loader der, fordi så kan vi altså, så behøver vi jo ligesom ikke stå online på serveren, hvis det ikke er mening, så ja, det skal vi 100% have, det må vi lige lave, efter vi har givet ham de her diamanter her, vi kan starte med lige at lægge dem her ind, og så skrive, lad os se her, vi kan gøre sådan der, og, vent, vi har 10, hvordan gør vi lige det? Sådan her, 8 og 10. Er det ikke meget sejt? Måske sådan der. Ja, det er sådan vi gør. Der er simpelthen 10 diamanter. Så skriver vi tillykke. Du fandt morderen. Mor, hvis jeg kan stave til morderen. Her er din gevinst. Sådan der. Perfekt. Tillykke, du fandt morderen. Her er din gevinst. Godt, det er super. Det er helt fint. Nu smutter vi simpelthen tilbage her. Judex ny. Let's go. Og så skal vi altså have sådan en world spike der. Og jeg ved ikke helt lige, hvordan vi skal skaffe emerald. Fordi det har vi ikke rigtigt. Vi har ikke noget emerald. Så vi må over til en landsby nok. Ja, vi har ikke noget emerald. Men hvad skal vi ellers bruge? Vi skal bruge... Var det den her? Hvad er alt det her? Passive? Yeah, I don't know. Nå, vi har den her. Hvad hedder det? Vi skal bruge guld. Vi skal bruge obsidian og enderpød. Har vi enderpød? Det må jeg lige se. Har vi det? Ja, vi har enderpød. Det eneste, vi skal have, det er 2 emeralder. Vi kan næsten lige spørge alien, om han har. Har du 2 emeralder, jeg må købe af dig? Nu må vi se, om han svarer. Det kan godt være, at han er FK eller sådan noget. Jo, I don't know. Det må vi lige se. Det kan jo være, at han har 2, som vi må købe. Det kan også være, at han slet ikke har nogen. Du kan bare få 2 styk. Tak. Kommer nu. Ej, det var da sødt af ham. Hold da op. Det er mega. Hold da op. Grineren. Nice. Nå, lad os lige hurtigt smutte over til den mandlige el. Og lige få 2. Vi er der simpelthen nu. Bum. Wow. Okay. Hold da helt op. ja, så er vi simpelthen herovre. Hvor er han henne? Hvor gemmer du dig? Lad os lige se, hvor han gemmer sig henne. Om han er nede i sin base, eller hvad han er. Og han er der. Wow, kan man stå på det? Okay. Tak. Det her ser ret vildt ud. Hvad er det? Jeg ved ikke helt, hvad det er. Er det bare pynt, eller hvad er det? Jeg har ingen idé. Det ser godt nok vildt ud. Hvad er det, han har dernede? Han har alt muligt... Vent, er det... Hvad er det for noget? Det er egentlig blot eye candy. Ah. Det ser... ret cool ud. Der ligger en atomreaktor i bunden dog. Strøm. Damn. Okay, han er mega sindssygt. Han er virkelig vild til... Wow! Hvordan gjorde han det? Elevator! Wow! Atomreaktor. Men hvordan kommer jeg derop igen? Men hvad venter? Reactor casing. Jeg ved ikke helt, hvordan det her det virker. Det er da vildt. Men hvordan gør man det her? Men det er ikke sådan her. Bum. Okay, er det ikke bare... sådan her. Bum, så kan man bare komme op. Ej, det er mega smart. Tror jeg, det bliver godt. 100%. Det er da smart med de elevatorer. Det er da mega smart. Hold op, dem skal jeg da også have. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Damn. Han er all... Er det hans ME-system? Det ser sådan ud. Og han har også sådan der personal world spike. ME drive.
Og man kan have mange drives. Okay. Ja, det gør det lidt. Han har også en jetpack. Wow, og alt det der. Han er godt nok vild. Jeg smutter til min base igen. Tak for emeralds. Sådan. Perfekt. Mega godt. Jamen, super. Så fik vi simpelthen nogle emeralder. Så kan vi lave sådan en der world spike. Hvordan kommer man op herfra? Det skal vi lige finde ud af. Kan man bare gøre sådan her? Bam! Hov, det kunne vi ikke. Kan vi ikke lige flytte over? Hallo? Bam! Yes, sådan der. Perfekt. Åh, hvad er det her? Illuminate. Oh my god, han har alle mulige sindssyge ting. Jeg tror ærligt talt, Alien, han er nok den, der er os alle sammen, der er vildest til modded Minecraft. Hvis ikke det er I Spy, han er også ret vild. Men ja, hold da helt op, mand. Det er jo sindssygt det her. Nu skal vi da så lige hurtigt tilbage her igen. Og ja, så smutter vi simpelthen. Hvorfor løb jeg så hurtigt? Nå, er det rigtigt, man løber mega hurtigt på concrete. Det er mega fedt. Nå, nu smutter vi til. Åh, jeg er ikke i level. Åh nej. Nå, vi er ikke højt nok level. Hvordan kommer vi lige op i level? Er der noget vi kan gøre? Er der nogen vi lige kan nakke her? Lad os lige høre det på at se. Bum! Er der nogen vi lige kan gøre noget ved? Nogle dyr eller et eller andet? Der må der lige være et dyr vi kan nakke. Vi skal lige level 2. Der er en gris der. Mm-hmm. Vi har udset os et bytte. Bum! Sådan der. Nice. Og så vi skal faktisk lige nakke nogle flere. Lad os lige nakke lidt for os. Sådan der. Level 2. Nice. Jeg tror at det er rigeligt fra Spires base. Hvad i verden sker der her? Hvad? Hvordan? Hvad sker der her? Jeg har slet ikke været inde på serveren i sådan 3 dage, fordi jeg har holdt fødselsdag og alt muligt. Og hvad i alverden er det der? Hvad? Han har også et ME-system. Double Crusher ME Crafting Terminal. Åh! Oh, okay, de har alle mulige sindssyge ting alle sammen. Vent, har alle sammen en... Prøv at se, alle har en ME Drive og en Ender Chest. Og hvad er det her? Vibrant Foot Cell. Huh. Okay, Transfer Pipe. Trash Can. Okay, energy cell, energy acceptor. Jeg har simpelthen ikke vent, så den her, de her cells her, de producerer, det må vel være noget. Er det noget, vent, hvordan gør vi det? Lad os lige hurtigt prøve at se. Jeg skal lige undersøge, hvordan han gør alt det her, fordi jeg aner nemlig ikke, hvordan vi får hvordan vi får power til vores energy cell. Det har jeg aldrig fundet ud af. Men jeg går ud fra, at det er... dem har vi nemlig. Hvad er det her? Det er en transfer pipe. Nå, okay, det er også nemt nok. Så han kan simpelthen smide... han kan bare bruge en trash can. Har han sådan en trash can inde i sin ME crafter? Lad os lige hurtigt prøve at se. Åh, han har også en crafting terminal der. Har han så også en trash can her et eller andet sted? View, sort by search. Jeg ved ikke helt, om han har store items. Jeg ved ikke om... Nå, det ved jeg ikke lige. Double crusher. Okay. Nå, han er altså også sindssygt til modded Minecraft. Det er da godt nok vildt det her. Jeg skal altså også i gang med alt det her. Vibrant Photo eller noget. Lad os lige prøve at se. Vibrant. Fordi den skal jeg da 100% også af. Hvad gør den? Det ender EU. Men hvordan laver man? Oh my god. Det er lidt mere hardcore end som så glowstone. Nå, det der er en nem måde. Nej, advanced. Hvordan laver man et advanced photo? Vibrant. Åh, det er besværligt, mand. Han har simpelthen lavet så sindssygt mange. Det giver i hvert fald power, kan jeg se. Energy acceptor. Okay. Ja, og den skal have meget power. Hvordan, okay. Ja, men det gør det kun om dagen. Vibrant foot. Lad os lige hurtigt prøve. Jeg har en idé. Ender IO. Der må være alle mulige måder at gøre det på, tænker jeg. Ender IO. Lad os se. Vent, hvad, har jeg stadig det forkert eller sådan noget? Ender. Okay, lad os prøve at se. Er det her alt sammen Ender IO? Kan vi søge på Ender Mellemrum IO? Ja, ved I hvad? Jeg er simpelthen super forvirret over det. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal power vores ME-system. Hov. Den havde jeg ikke aktiveret. Hvorfor havde jeg ikke det? Nå, 20x ny. Sådan der. Vi smutter herover, og så lægger jeg mig lige hurtigt til at sove igen. Og så crafter vi simpelthen vores den der, som vi skal bruge. Ja, den der, som der kan rendere det for os. Og så skal vi have lavet vores... Vent, hvorfor den... Hvorfor vandt det lidt? Nu skal jeg lige tænke mig om. Fordi han havde jo en crafting terminal. Jeg har kun en ME terminal. Hvordan laver man en crafting terminal? Havde jeg ikke også sådan en? Det er en ME terminal og et crafting table. Og en calculation. Printed calculation circuit. Hvordan laver man den? En pure circuit. Jamen har vi sådan en pure. Vi har dem her. Hvordan nu man får dem til pure? Så skal de herop. Men lad, vi skal lige hurtigt have en crafting terminal, for det er da meget mere smart, hvis vi lige kan lave det. Så den ryger derind, ikke? Nej. Nej. Nej, den skal ikke derind. Den skal herind. Sådan her. Men hvorfor får den ikke power? Der skal mere kul ind i. Mere kul. Men hvor får vi kul hen? Vi har ikke noget kul, jo.
Ej. Vi har, det sagde jeg også i min sidste video. Vi er jo løbet tør for kul. For pokker da. Vi har ikke noget kul. Nej. Verdens undergang. Nå, whatever. Vi laver lige hurtigt den der, som jeg vil lave. Hvad var det nu, den hed? Den hed Personal. Gør den? Jo, her er den. Okay, sådan der. Den skal vi lige have craftet. Så Obsidian, Enderpearl og guld. Har vi noget guld? Guld der. 1, 2, 3, 4. Og Enderpearls der. Vi skal bruge 1. Og Obsidian der. Godt. Lad os crafte den. Boom. Der. Sådan der. Godt. Så har vi en Personal World Spike. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi bruger den. Lad os prøve bare at sætte den. Lad os bare sætte den der. Godt. Personal World Spike. Hvordan? Okay. Valid items. Obsidian Dust. Ender Powder. Ender Pearl. Eller Void Powder. Hvordan får vi Void Powder? Det er nok det bedste. Void Powder. Okay, det med Pulverized Coal. Ender Powder. Okay, men vi kan ikke få Ender Powder på nogen måde. Så det kan vi ikke rigtigt. Lad os se. Hvad kan vi ellers? Obsidian Dust. Det gider jeg heller ikke rigtigt at lave. Så er det bedre bare at smide nogle Ender Pearls ind. Er det ikke det? Det har vi jo lige her ved hånden. Så vi smider bare lige 4 ind. Så virker den i hvor lang tid? 4 hours. Så, ja, sådan der. Den virker i 4 timer nu. Okay. Jamen, det er da fint. Godt så. Så kan den bare stå og rendere dem der. Selv når vi ikke er online. Det er jo mega godt. Okay, så. Hvad skal vi så nu? Vi skal, og nu gik han afk. Vi skulle have lavet den der crafting terminal. Lad os lige hurtigt se. Hvis vi lige skriver MA crafting terminal, så skal vi have sådan en her calculation pro. Nå ja, den har vi lige lavet deroppe. Nej, der har vi ikke, for vi skal have noget kul. Jeg går lige ned og skaffer noget kul. 2 sekunder. Okay, vi har masser af kul nu simpelthen. Lad os smide 20 ind her. Sådan der. Godt, så virker den. Og ja, det ser ud til at virke nu. Nu skal vi bare have noget af det her pure noget. Virker det her? Show recipes. Det burde da meget gerne. Så bliver, nej, vent, så bliver det til charge. Hvordan får vi pure? Åh, nej. Pure. Hvordan er det nu? Åh, nej, vent, det er det her. Drop a surface quartz seed made from surface quartz dust and sand into a puddle of water to make the process faster. Add crystal growth. Vent, hvad? Surface quartz seeds. Jamen, hvordan får jeg det? Surface quartz seed. Surface quartz dust og vand, så bliver det til seeds. Ej, vent, det tager også lang tid. Tager det også 12 timer at gøre, eller hvad? Nej. Det tager nok også 12 timer. Nå, jamen så smider vi dem derind først, fordi så skal det blive til pulv. Åh, vi skal bruge det her. Okay. Nå, jamen det kommer også til at tage lang tid, men det prøv her, det er helt fint. Det er helt fint. Vi skal bruge noget sand. Har vi noget sand? Eller jeg tror lige, vi går ud og skaffer noget sand. Det tror jeg lige hurtigt, fordi jeg tror nemlig ikke, vi har noget sand. Er jeg død her, eller hvad? Hvorfor? Hallo? Wait, what? Hvorfor er jeg død her? Nå, det må være under jorden, fordi jeg hoppede i lava. Lad os se. Der. Godt så. Oh my god. Jeg føler bare, jeg er sådan. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men jeg føler, jeg er en af de dårligste til modded Minecraft inde på den her server her. Eller, ja, der er nok nogen, der er dårlige, ikke? Men altså, jeg er en af de dårligste. Og det er altså fordi, at jeg simpelthen ikke har spillet modded Minecraft før. Så jeg skal lige ind i alt det her, fordi, altså, jeg tænker, det her er sådan basisviden. Men, altså, for mig, så er det sådan rimelig nyt, det hele. Alt det her modded Minecraft. Så alle de her forskellige ting, som at jeg skal have pure, og det tager sådan 12 timer, man skal kaste det i vand og sådan noget. Altså, jeg ved ingenting om det, så det er fuldstændig nyt for mig. Lad os lige craft, sådan der. Der, så har vi nogle seeds. Skal vi have nogle flere måske? Det tager bare lang tid. Hey, stop, vi skal have mere kul her. Stop, sådan der, godt nok. Så går det simpelthen opad igen. Ja, super. Nå, lad os kaste det her ned i. Lad os lige prøve at se, hvordan det så kommer til at gå. Hvis vi kaster, stop, op der. Og dem der, og det der. Lad os se, hvad sker der så. Var det overhovedet det rigtige, jeg skulle gøre? Drop smidt from sun dust and sand into a puddle of water. Så burde det ske noget. Surface quartz seed. Men into a puddle of water. To make the process faster at crystal growth accelerator. Så det er den der og sand ned i noget vand. Og sker der så noget, eller hvad? Jeg ved ikke helt, hvad der sker noget. Vi kan bare lige lade det ligge der lige hurtigt. Jeg tror ikke, det despawner nemlig, men sandet det despawner nok. Lad os prøve at se her. Hvad med det her? Det skal også lige laves ind til. Nej, nu har vi har kastet alt sandet. Hvad i verden er det her? Tallow. Væk med det. Er der sket noget herover? Ingenting. Ingenting overhovedet. 0,0%. Det kommer til at tage lang tid. Jeg googler lige, hvor lang tid det tager. 2 sekunder. Okay, alle de her pure crystals. Lige meget hvad det er, så tager det altså 12 timer. Så det her, det skal også ligge ned i noget vand i 12 timer, for at vi kan få det. Oh my god. Så det her, lad os lige hurtigt se. Hvis vi lige crafter nogle flere af dem der. Hvor mange har vi nu? Hov. 0,0.
Nå, vent, det er stadigvæk... Okay, så der er sket noget med dem, i og med, at vi har kastet dem ned. Nå, jamen, jeg ved ikke helt, hvor mange vi skal bruge af dem. Lad os bare lige lade dem køre lidt og lige skaffe noget mere sand. Og så kan vi smide det ned i den lille vandpøl, vi har nede i vores base. Og så må det bare ligge der. Altså, det, så må det tage 12 timer, og så... Ja, det koster, hvad det vil, ikke? Altså, men det, til gengæld, så er det eneste, vi skal crafte med det her. Det er vores crafting terminal. Så ja, jeg tror, at det er den eneste måde lige at gøre det på. Men vi må bare smide det ned i noget vand, og så må vi lade tiden gå. Og så må vi vende tilbage i morgen eller sådan noget, når det er færdigt en gang. Og ja, så må det bare være sådan, det er. Jeg tænker ikke rigtig, der er så meget andet at gøre, end bare lige at vente på det. Sådan der. Bum. Hov, hvad gør jeg nu? Nå, ja, okay, tror jeg ikke, det er rigeligt, det her? Er den her, jo, det er rigeligt, prøv at se. Vi gør sådan her. Der, der. Men hov, hvorfor kan jeg ikke crafte? Der, der. Sådan der. Godt så. Det her, det er rigeligt. Det ryger ned i vandet sammen med... Skal det have sand med sig? Skulle det ikke det? Eller hvordan? Hvad står der? Job a search quartz seed made from... Ja, and sand. Nå, nej. Og så kommer den der. To make the... Nå, vent. Ja, okay, det giver mening. Så der skal ikke sand med. Det er bare lige seedsene, der skal ned i vandet her. Så det ryger ned i vandet der. Og den her, den hygger sig. Det er helt perfekt. Den kan faktisk klare sig i 4, 8, 12... 16 timer. Så vi tager lige sådan der. Bum, det må være rigtigt. Det er 12 timer. Okay, så den har vi simpelthen. Jamen, så er der jo ikke andet rigtigt at gøre, end at vente på, at vores ME, eller de her ting, som vi skal bruge til vores ME-system, det er simpelthen færdigt. Så jeg vil simpelthen sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, at I har nydt den her video, hvor vi har lavet sådan en world spike, som var mega brugbar. Vi har været over at se aliens base og alt muligt, og vi har fundet lidt mere ud af, hvad vi skal bruge til vores ME-system. Jeg tror også, vi skulle nok også bruge det der, hvad var det, de hed? Ender. Lad os se, hvor er de henne? Jeg er ret sikker på, at vi altså også skal bruge dem. Hvor er de henne? Nå, vent, jeg har gjort det forkert. Ender. Sådan der. Ender, hvor er de henne? Det må være på den her side, kan det passe? Nej, det er ikke her. Altså dem der som spy havde. Jeg tror altså også, vi skal craft nogle af dem, fordi de så ret brugbare ud, og de gav rigtig meget power til ME-systemet. Jeg tror, det var en ret god måde at gøre det på, men jeg har ingen... Hov, her er de. Vibrant photo. Ja, vent, har han lavet... Åh, han starter med dem her nok. Gør han ikke det? Og så bygger han sig op med dem. Ja, ja, simple. Og så... Advanced. Nej, vi kan også bare lave direkte dem her. Men der har han simpelthen lavet... Lad os se. Vibrant alloy. Der skal man bruge... Hvad skal man bruge? Hvordan i alverden har han lavet det? Vibrant alloy and grinding? Nej, det er ikke sådan. Oh my god. Der må være alt muligt. Induction. Oh! Energetic alloy ingot. Med sådan en der inde i en induction smelter. Jeg tror, det er sådan, han har gjort. Og hvordan har han fået det her? Det må vi simpelthen undersøge. Det må blive på et andet tidspunkt. Vi skal i hvert fald have de solceller til Ender IO, og sådan så at det ligesom kan power vores ME-system. Men det må blive i et andet afsnit. I hvert fald tak fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt den her video her. Hvis I har, så jeg lige smidt et kæmpe like på den her video her. Husk at deltage i Firecraft Fire Rank giveawayen. Det er simpelthen bare ved at smide et like, og så skynd jer ned og kommentere jeres Minecraft brugernavn. Det kan være super fedt i hvert fald at se så mange, der deltog som muligt. Men tak fordi I har set med. Husk at subscribe, hvis I er ny, og så ses vi bare i næste video eller på næste livestream. Hej hej!